Hej Eskat, og velkommen til jul i din kabob. For den gode Eskat, i dag den er den 12. Nu vi er snart juleaften. Alle de taler om julegaver. Og jeg ønsker mig Gucci Fucci Mucci, jeg ønsker mig Prada. Men jeg ønsker slet ikke nogen af de ting, Eskat. Men jeg vil bare have en lille gave. En lille, lille bitte julegave. Men jeg vil bare gerne have en barnebarn, Eskat. Hvad du mener, du ikke har en mand? Kufte! Rigt, du sætte! Du er en essen! Hvad du mener? Har du ikke set alle de andre? Halle Mariam, alle dem, de har barnebarn, undtagen mig. Ved du hvad? Jeg tænker, at du skal gå på de der Tinder, mindre, Happen, Mappen, en af de der apps. Og hvis du går ind på den, jeg er sikker, du kan finde en essel eller en hest, som kan blive gift med dig, så jeg kan få en barnebarn. Forstår du? Og hvis ikke, ved du hvad? Du er stadigvæk den essel, jeg altid har kaldt dig. Okay? Okay, så husk det. Må jeg bare have en lille julegave. En lille barnebarn. Okay? Okay, Eskja.